Hvor er far han? Han er sikkert der hos en eller anden, og så ved han, at det er blevet sent. Hvorhenne? Så er nok ude i lufthavnen. Haha. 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 Spis din vitaminpille. Og mor er sur. Ja. Nå. Hej, Fista. Giver du et kys? Aldrig. Ah, kan du ikke give din gamle far en pusser? 10 kroner. For et kys? Ah, det er 5 kroner. Er jeg virkelig blevet så gammel, så jeg skal betale for det, hva'? Ah, der fik jeg dig. Jeg skylder dig en femmer. Er der noget kaffe? Jeg drikker ikke kaffe om morgenen, jeg drikker te. Det er mig, Karen, din kone. Te. Hvor har du været? Ude hos en fyr. Det er den fyr, der hedder Marianne. Susanne. Nå, ham. Hvorfor tror du ham aldrig? Hvis du holder med ham, så skriger jeg! Jeg vil ikke have skændes. Vi skændes heller ikke. Vi er gode venner. Jeg elsker cornflakes. Ymer. Gør noget her. Jeg ved godt, jeg har jobbet i det. Undskyld. Du er fantastisk. Den bedragende hustru kaster sig over hverdagens små gøremål for at glemme. Charlie, for helvede. Jeg er da meget flink en gang med dem. Ja, men du gør mig til en sur kæling. Du tvinger mig til at være selvretfærdig og snærpet, og det har jeg ikke lyst til at være. Hvad er det? Utroskab? Vi har en klar aftale. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad vi har aftaler. Så ender de alle sammen med, at jeg bliver ked af det.